Om aftenen i de snævre gader i den store by, når solen gik ned, og skyerne skinnede som guld oppe mellem skorstenene, hørte tit, snart den ene, snart den anden, en underlig lyd. Ligesom klangen af en kirkeklokke. Men det var kun et øjeblik, den hørtes. For der var sådan en rumlen med vogne, og sådan en råben, og det forstyrrer. Nu ringer aftenklokken, sagde man. Nu går solen ned. De, som gik uden for byen, hvor husene lå længere fra hinanden, med haver og små marker, så aftenhimlen endnu prægtigere og hørte langt stærkere klangen af klokken. Det var, som kom lyden fra en kirke dybt inde i den stille, duftende skov, og folk så derhen og blev ganske højtidelige. Nu gik mange tider. Den ene sagde til den anden, mon der er en kirke derude i skoven. Den klokke har dog en underlig dejlig klang. Skal vi ikke tage derud og se lidt nærmere på den? Og de rige folk, de kørte, og de fattige, de gik. Men vejen blev dem så underlig lang, og da de kom til en hel del piletræer, der voksede ved udkanten af skoven, så satte de sig der og så op i de lange grene og troede, at de var rigtigt i det grønne. Konditoren inden for byen kom derud og slog sit telt op. Og så kom der nok en konditor, og han hang en klokke op lige over sit telt, og det er en klokke, som var tjæret for at kunne tåle regnen, og kniblen manglede. Når så folk tog hjem igen, sagde de, at det havde været så romantisk, og det betyder noget ganske uden for tevand. Tre personer forsikrede, at de var trængt ind i skoven, lige til hvor den endte, og de havde altid hørt den underlige klokkeklang, men det var der for dem, ligesom den kom inden fra byen. Den ene skrev en hel vise derom og sagde, at klokken klang som en moders stemme til et kært, klogt barn. Ingen melodi var dejligere end klokkens klang. Landets kejser blev også opmærksom derpå og lovede, at den, som ret kunne opdage, hvorfra lyden kom, skulle få titel af verdens klokker. Og det selvom det ikke var en klokke. Nu gik der mange til skoven for det gode levebrøds skyld. Men der var kun en, som kom hjem med en slags forklaring. Ingen havde været dybt nok inde, og han der heller ikke. Men han sagde dog, at klokkelyden kom fra en meget stor ugle i et hult træ. Det var sådan en visdomsugle, som ideligt slog sit hoved mod træet. Men om lyden kom fra dens hoved eller fra den hule stamme, det kunne han ikke endnu med bestemthed sige. Og så blev han ansat som verdens klokker og skrev hvert år en lille afhandling om uglen. Men lige meget vidste man. Nu var det just en konfirmationsdag. Præsten havde talt så smukt og inderligt. Konfirmanderne havde været så bevæget. Det var en vigtig dag for dem. De blev fra børn med et til voksne mennesker. Barnesjælen skulle nu ligesom flyve over i en forstandigere person. Det var det dejligste solskin. Konfirmanderne gik ud af byen, og fra skoven klang forunderligt stærkt den store, ubekendte klokke. De fik lige straks sådan en lyst til at komme der, og det alle på tre nær. Den ene af dem skulle hjem og prøve sin balkjole, for det var just den kjole og det bal, der var skyld i, at hun var blevet konfirmeret denne gang, for ellers var hun ikke kommet med. Den anden var en fattig dreng, som havde lånt sin konfirmationskjole og støvlerne hos verdens søn, og dem måtte han levere af på bestemt klokkeslæt. Den tredje sagde, at han aldrig gik noget fremmed sted, uden hans forældre var med, og han havde altid været et artigt barn. Og det ville han forblive, selv som konfirmant. Og det skal man ikke gøre nar af. Men det gjorde de. Tre af dem gik altså ikke med. De andre travede afsted. Solen skinnede, og fuglene sang, og konfirmanderne sang med og holdt hinanden i hænderne. For de havde jo ikke fået embeder endnu,
og var alle konfirmander for vor herre. Men snart blev to af de mindste trætte, og så vendte de to om til byen igen. To små piger satte sig og bandt kranse. De kom heller ikke med. Og da de andre nåede piletræerne, hvor konditoren boede, så sagde de, "Se så, nu er vi herude. Klokken er jo egentlig ikke til. Den er bare sådan noget, man bilder sig ind." Der lød i det samme dybt i skoven, klokken så sødt og højtideligt, at 4-5 bestemte sig til, dog at gå noget længere ind i skoven. Den var så tæt, så løvfuld, at det var ordentligt besværligt at komme frem. Skovmærker og anemoner voksede næsten alt for højt. Blomsterne convolvulus og brombærranker hang i lange girlander fra træ til træ, hvor nattergalen sang, og solstrålerne legede. Åh, det var så velsignet. Men der var ingen vej at gå for pigerne. De ville få klæderne revet itu. Der lå store klippeblokke, begroet med mos af alle farver. Det friske kildevand piblede frem, og underligt sagde det ligesom kluk, kluk. Det skulle dog ikke være klokken, sagde en af konfirmanderne, og lagde sig ned og hørte efter. Det må man rigtig studere. Og så blev han og lod de andre gå. De kom til et hus af bark og grene. Et stort træ med vilde æbler hældede sig hen over det, som ville det ryste hele sin velsignelse ud over taget, der blomstrede med roser. De lange grene lå lige hen over gavlen, og på den hang en lille klokke. Skulle det være den, man havde hørt? Ja, derom var de alle enige på en nær. Han sagde, at den klokke var for lille og fin til at kunne høre så langt borte, som de havde hørt den, og at det var ganske andre toner, som således rørte et menneskehjerte. Han, som talte, var en kongesøn, og så sagde de andre, sådan en ville nu altid være klogere. Så lod de ham gå alene, og alt som han gik, blev hans bryst mere og mere opfyldt af skovensomheden. Men endnu hørte han den lille klokke, som de andre var så fornøjet med, og imellem, når vinden bar fra konditoren, kunne han også høre, hvorledes der blev sunget til tevand. Men de dybe klokkeslag lød dog stærkere. Det var snart ligesom et orgelspillet dertil. Lyden kom fra venstre, fra den side, på hvilken hjertet sidder. Nu raslede det i busken, og der stod en lille dreng foran kongesønnen. En dreng i træsko og med en trøje så kort, at man ret kunne se, hvor lange håndled han havde. De kendte begge hinanden. Drengen var just den af konfirmanderne, som ikke kunne komme med, fordi han skulle hjem og levere trøje og støvler af til verdens søn. Det havde han gjort, og var nu i træsko og de fattige klæder gået afsted alene, til klokken klang så stærkt. Så dybt han måtte derud. Så kan vi jo gå sammen, sagde kongesønnen. Men den fattige konfirmand med træskoene var ganske undseelig. Han trak på de korte trøjeærmer og sagde, han var bange for, at han ikke kunne gå så raskt med. Desuden mente han, at klokken måtte syes til højre, til den plads havde jo alt stort og herligt. Ja, så mødes vi slet ikke, sagde kongesønnen og nikkede til den fattige dreng, der gik i den mørkeste, mest tætte del af skoven, hvor tornene rev hans fattige glæder i tu, og ansigt, hænder og fødder til blods. Kongesøn fik også nogle gode rifter, men solen skinnede dog på hans vej, og det er ham, vi nu følger med, for en rask knøs var han. Klokken vil og må jeg finde, sagde han. Om jeg så skal gå til verdens ende. De ægle abekatte sad oppe i træerne og grinede med alle deres tænder. Skal vi dænge ham, sagde de. Skal vi dænge ham? Han er en kongesøn. Men han gik ufortrødent dybere og dybere ind i skoven.
hvor der voksede de forunderligste blomster. Hvor der stod hvide stjerneliljer med blodrøde støvtråde. Himmelblå tulipaner, som gnistrede i vinden. Og æbletræer, hvor æblerne ganske og aldeles så ud som store skinnende sæbebobler. Tænk bare, hvor de træer måtte stråle i solskinnet. Rundt om de dejligste grønne enge, hvor hjort og hind legede i græsset, voksede prægtige ege og bøge. Og var et af træerne revnet i barken, så voksede der græs og lange ranker i revnen. Der var også store skovstrækninger med stille indsøer, hvor i hvide svaner svømmede og slog med vingerne. Kongesønnen stod tit stille og lyttede. Ofte troede han, at det var fra en af disse dybe søer, klokken klang op til ham. Men så mærkede han dog nok, at det ikke var derfra, men endnu dybere inde i skoven, at klokken klang. Nu gik solen ned. Luften skinnede rød som ild. Der blev så stille i skoven. Og han sang på sin knæ. Sang sin aftensalme og sagde, aldrig finder jeg, hvad jeg søger. Nu går solen ned. Nu kommer natten. Den mørke nat. Dog engang kan jeg måske endnu se den runde røde sol, før den ganske synker bag jorden. Jeg vil stige op på klipperne der. De rejser sig i højde med de største træer. Og han greb i ranker og rødder, klatrede op af de våde sten, hvor vandslangerne snoede sig, hvor skrubtusen ligesom gøede af ham. Men op kom han, før solen endnu ganske var nede, set fra denne højde. Åh, hvilken pragt! Havet! Det store, herlige hav, der væltede sine lange bølger ind mod kysten, strakte sig ud foran ham, og solen stod som et stort skinnende alter derude, hvor hav og himmel mødtes. Alt smeltede sammen i glødende farver. Skoven sang, og havet sang, og hans hjerte sang med. Den hele natur var en stor hellig kirke, hvor i træer og svævende skyer var pillerne. Blomster og græs, det vævede fløjlsklæde, og himlen selv, den store kuppel. Deroppe slukkedes de røde farver, i det solen forsvandt. Men millioner stjerner tændtes. Millioner diamantlamper skinnede da. Og kongesønnen bredte sine arme ud mod himlen, mod havet og skoven. Og i det samme fra den højre sidegang, kom med de korte ærmer og med træsko, den fattige konfirmand. Han var kommet der lige så tidligt, kommet der af sin vej. Og de løb hinanden i møde og holdt hinanden i hænderne i naturens og poesiens store kirke. Og over dem klang den usynlige, hellige klokke. Salige ånder svævede i dans om den til et jublende halleluja.